Skyd, genvej 12 timers, gratis kursus, i læse- og skriveteknologi, til medarbejdere og borgere, tilrettelagt af CSU Læsetech i Holbæk. Svært ved at læse og skrive. Kurset henvender sig til voksne, fra 18 år, der har læse- og skrivevanskeligheder, på arbejdet eller i fritiden. Kurset tilbydes af Læsetech i Holbæk, og dets omfang er 12 timer, fordelt på 4 dage. På kurset låner du en computer. Det foregår enten på Læsetech eller på din arbejdsplads. Hjælp til at læse og skrive. Kurset introducerer dig til måder at læse og skrive ved hjælp af læse- og skriveteknologi. Du får også styrket dine færdigheder på computer. Læse- og skriveteknologi hjælper dig med læsning, stavning og skrivning af tekster. Herved vil du også opnå større indsigt i dine styrker og eventuelle vanskeligheder med at læse og skrive. Du bliver introduceret til 4 hjælpemidler på computer. Nummer 1. Et læse- og skriveværktøj, som giver hjælp til skrivning og læsning via ordforslag, indtaling af tekst, oplæsning med mere. Nummer 2. Word. Et skriveprogram, som giver mulighed for oplæsning og korrektur af din egen tekst. Nummer 3. OCR-behandling af tekster. Det er et program, som giver mulighed for at gøre for eksempel en PDF-fil læsbar, så den kan blive læst højt af computeren. Nummer 4. Du får mulighed for at afprøve, hvordan ChatGPT kan bruges til at skrive tekst. Læsetech ønsker at dele kendskabet til læse- og skriveteknologi, fordi vi gennem mange års undervisning har set mange mennesker få en lettere hverdag med de nye muligheder. Det er gratis for dig at deltage, da Læsetech har fået bevilget penge fra Undervisningsministeriet. Formålet er at udbrede kendskabet til læse- og skriveteknologi, og dermed forbedre menneskers muligheder for at læse og skrive.